Not bad. Lad så folkens, Anvi folks her, velkommen tilbage til en anden video. Velkommen tilbage til Minecraft. Og det er lang tid siden, jeg har lavet en god Minecraft video. Sådan, altså proper video, der ikke har været reklame om min server eller sådan et eller andet underligt. Men velkommen tilbage til en anden Minecraft video. Jeg skal godt, at jeg skal sove lidt. Nogen, der har en seng. Jeg kigger, der lyder højt. Ja, sådan der, vi går. Nogen, der har en seng. Sover. Nå, trykker T. Jeg har vant til at trykke T og få åbent chatten. Men velkommen tilbage til en anden video. I dag jeg sidder vi og spiller lidt på Bloxen, og det er jo godt tænke mig at lave nogle flere videoer fra serveren, hvor jeg bare sidder og hygger mig lidt og spiller lidt herinde. Og normalt så laver jeg en helt lille Bloxnet video. Jeg slår en helt lille Bloxnet livestreams. Men det ser vist ud til, at folk de ikke gider at gå i seng. Kommer det ikke at komme ned af den der dør. Nå, så kan det godt være, vi skal vente til et dag. Så kan jeg måske lige gå ud og skaffe nogle ting ud i. Nevermind. Der går ikke. Så lad os tage en shulker og fylde den med smooth quartz. Så for dem af der er i tvivl, så det her min egen S&P server fra 1.14. 2. 3. 1.14.3, den nyeste version. Skal have noget glas med os. Hvor man ansøger mig at komme ind, så sidder vi her og hygger os sammen. Det er faktisk ganske hyggeligt. Godt tænke mig en cobblestone. Smoothstone kunne også være nice. Måske kan vi tage noget smoothstone og lave det om til stone. Bricks som en base. Yep. Bricks. Og en lille smule træ. Vi kunne godt tænke os noget dark oak, men det tror jeg ikke vi har. Så vi bruger nogle spruce logs, det er fordi det er det, vi har af. Og så kunne vi godt tænke os en... hvad kunne vi godt tænke os? Ja, det er fint nok. Vi putter det her ned i vores shulkerbox. Så det er vores arbejdsshulkerbox. Meningen er, og så tager vi den her med til items, så vi skal have sand og sådan noget med tilbage. Meningen er, at vi skal ud og bygge et fyrtårn i dag. I min lille by her. Jeg har herinde. Der er en zombie derude. Tænne. Jeg kunne godt tænke mig nogle... er det charcoal? Det er charcoal, men det tager jeg lige med ud her. Kunne vi måske gøre sådan der? Ja, så tager vi lige en halv stack. Og så piller vi lige det her ned. Det er charcoal, der er craftet materialer i stedet for. Det er det mit kistrum til byen. Offentlig kistrum til hele byen. Og det er en relativt ny by. Vi har nogle bær, der gror herude. Det er meget fint. Tager det her med i tilfælde. Vi kunne måske også tage noget mindre træ med, du ved. Så vi har noget ganske mindre træ at gøre godt med. Fantastisk. Er det det hele? Ja. Ja, det må det være. Så lad os tage shulkerboksen ned. Så kan jeg lige vise jer, hvilken by vi skal ud til. Eller by, slå, hvilken ø vi skal ud til. Jeg finder lige en båd. Så det her, det er... jeg kan lige lukke herop. Det her, det er den shader, jeg bruger lige nu, det er Continuum shader, og så bruger jeg den sammen med Continuums egen texture pack Stratum. Så in case you didn't know, den første video, jeg lavede her fra serveren, der viste jeg det, det er den ø, der derude, vi skal ud og jævne lidt med jorden. Vi skal nemlig grave rigtig meget sand og sådan noget af den. Fantastisk. Kunne godt være, hvis jeg skruer ned for sounds en lille smule. Det var Music and Sounds. Sådan der. Den er meget høj. Alright. Aus. Here we go. Så lad os se, hvad der er herude på den lille øvrighed. Vi skal også have bygget en kendt farm på et tidspunkt. En video for fremtiden, maybe. Husk selvfølgelig at give denne video et like, og give den... sådan her. Husk selvfølgelig at give denne video et like, og aktivere klokkeikonet for at se, for at få mere videre om en fremtidig video, og det vil være much appreciated. Så kan I følge med i, når jeg lægger nyt op fra serveren, eller fra de andre projekter, jeg er kørende.
skal ikke bruge den hurtige skovl. Nå, lad os bruge den hurtige skovl. Den er også Silk Touch. Dejligt. Jeg har ikke givet min by et navn endnu, så det kan være, at jeg har nogle forslag. Hvis I har, så smid det i kommentarfeltet. Jeg kan lige prøve at se. Så vi har en lille smule sand her. Vi kan bruge noget af det her sand til at lave en plangrund og bygge den her på. Noget af det, fordi vi skal i hvert fald have hele den plangrund her skal være omringet med stonebrick. Det er derfor, jeg har taget det med. Så hvis vi for eksempel lige prøver at gøre sådan her. Så skal vi have nogle stonebricks. Okay. Fylder lige nogle af de her ting her ned i den her. Alright. Stonebricks. Jeg tænker, vi tager... Prøver at se, om jeg kan lave det pænt. Jeg kan ikke love alt for meget. Så det, jeg gør her, det er, at jeg lige prøver at flytte dig. Der er sådan en bug i Minecraft lige her, så man lige skal hoppe en enkelt gang for at komme med sin båd. Ah, fantastisk. Det ser godt ud af vandet, gør det ikke? Så prøver vi lige at... jeg ved godt, at der er nogen, der synes, åh, du spiller med shaders, åh, hvor mærkeligt, åh. Men jeg kan sige, at det giver altså en forskel. Prøv at se, hvor gorgeous det hele ser ud. Altså, der er jo ikke noget omkring det. Godt tænke mig, at vi lige graver hele det her, der her. Og så graver det og så graver det ned her. Og så bygger vi, sådan en stor bliksimmer med den her. Yes, guys. Sådan der, hvad siger til det? Bum. Det gør, at vi skal tilbage efter noget mere stone bricks. Jeg ved, vi har masser af stone, så det er bare et spørgsmål om at lave det om til bricks. Og det bliver ikke en særlig stort fyrtårn, men det bliver et fyrtårn. Så det der er nok at gå i gang med her. Så lad os lave en lille herud. Nu skal vi se. Jeg kan tænke mig, at det går hele vejen herud til. Så vi laver lige lille like. Oh, det var cobblestone. Cobblestone ser også godt ud med den her resource pack. Hvis I gerne vil have resource packen, så kan jeg smide et lille link til den i beskrivelsen af videoen. Så kan I følge op på den, hvis I gerne vil. Ja, vi skal helt sikkert over efter noget mere stonebrick. Så må vi jo lige gøre det. Jeg har vist... Jeg kunne sætte et home der, herover og så ligesom tage frem og tilbage på den måde. Men I am not sure. Vi er bare med den her. Fordi vi skal alligevel have hele grunden herinde lavet af stonebrick. Not too bad. Oh. Okay, så det er det vores grund her, hvor vi skal have vores sted på. Jeg skal lige have rundt og sørge for, at det ser godt ud herude omkring kanterne. Også når man kommer ind med skibe ind til vores by herovre, så er det jo fyrtårnet en af de første ting, man ser. Så det er jo selvfølgelig meget vigtigt, at fyrtårnet er en af de pænere ting i byen. Så på den måde, så har byen også lidt gratis reklame. Kunne man... Ja, det kunne vi godt, det her. Vi fjerner det her. Fantastisk. Jeg tror, hvis vi har lavet det hele rundt. Så skal vi have fyldt den her med stonebricks. Og siden jeg overhovedet ikke har nok stonebricks til at gøre det, så skal vi over efter mere. Så det kan jeg lige gøre med min båd her. Jeg gider ikke lige gå til mit home. Så jeg går herover. Jeg skal lige sige her, også i løbet af de her videoer, at hvis I godt kunne tænke jer at ansøge til at komme ind på serveren her, så smider jeg et link til der, hvor I kan det i beskrivelsen af videoen. I skal oprette jer en bruger, før I kan komme ind på vores forum og gøre det, men det kan I jo bare gøre. Og så kan I komme herind og spille med os. Det er et ekstremt godt community. Vi hygger os herinde. Og jeg laver de her videoer, både for at give serveren en reklame og sige, at vi findes, men også for at... Sådan her. Er der mere? Mere stone, ikke? Jo, super.
Men også for at også for at sidde og have en Minecraft og lave igen. Det, jeg har eddermame glædet mig til at lave Minecraft for jer igen. Det har været utroligt trist i den lange tid, jeg har haft, hvor jeg ikke har lavet så meget Minecraft og sådan noget. Jeg har ikke rigtig haft energien til det. Men jeg vil gerne tilbage i kampen igen. Og Minecraft er stadig et meget populært spil, så jeg kan ikke lade være. Minecraft, that's the way to go. Så hvis I snyder at se de her videoer igen, så husk at give videoerne et like. Husk at trykke på klokkeikonet, som er sagt, for at blive notificeret. Nice. Når jeg laver flere videoer. Og hvis I har lyst til at spille med os herinde, så giv os en ansøgning. Det er gratis. Bare opfører pænt. Vi har allerede en på bandlisten, vi vil ikke så gerne have flere ind. Super. Så lad os lige fylde det her ud. Og chokkebokset står så her, ser rigtig godt ud nu. Så skal vi prøve at se, om vi kan, hvor høj vores fyrstårn kan blive udelukkende på grund af det kort, vi har nu. Det kunne godt være, at vi skulle købe noget mere kort. Eller om vi må bygge halvdelen af vores fyrstårn ud af noget andet. Forhåbentlig ikke. Kunne det ikke være fedt, hvis vi lavede sådan en vej under vandet over til vores base. Det falder måske ikke rigtig i hak med det, vi prøver at lave her. Nu har vi en grund, hvor vi skal bygge vores fyrtårn på. Og jeg tænker altså bare, at vi går i gang. Den er ikke helt square, så vi er nødt til lige at lave den helt lige. Så vi ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Right? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Så den skal være 3 bloks mere i den der retning. Ud vandet. Okay. No problem. 1, 2 og 3. Og ja, det betyder, at jeg skal ned under vandet og sørge for, at den er planet også, ligesom alle andre steder. Uha. Så er det godt, at jeg har den her hurtige skovl. Kunne godt være, at jeg drukner lidt her. Det gør ikke noget. I skal... Ingen Skye var såret i løbet af den her proces. Hey, Rollo! Ser jeg til YouTube, Rollo? Han ser en del af mine videoer, så jeg synes bare, at Lian skulle sige hej til YouTube. Eller, lad mig gætte han. Nu siger han hej til YouTube. Sådan der. Hvor langt er vi her? Ah, fantastisk. Prøv at se. Ulempen er så nu, at det ved at blive aften igen. Hej mor. Åh, det er sådan en rollo-ting at sige det der. Det er bare sådan en rollo-ting at sige det der. Altså. Har vi mere? Det har vi. Dejligt. Oh. Det er bare en squid. Nu bliver det nat, og med de her shaders, når det bliver nat, så bliver det bare nat. Så det er derfor, jeg har taget nogle af de her kul med. Det var fordi, at chancen var, at vi måske bare kunne lave én fakkel. Det er nok. Prøv at se. Fantastisk. Gotta love up to find, guys. Så er der i hvert fald lykkes over land. Nu er vi 3 blocks ude, ligesom vi skulle være. Vi mangler en lille smule, gør vi ikke? Jo, vi mangler en lille bitte smule. Okay. Så må vi lige tilbage med vores båd. Og hente noget mere. Vi skal ikke bruge ret meget. Når vi har fået lavet vores grund her, så skal vi bygge vores selve... Vores fyrtårn. Det skal jo rundt. Som et fyrtårn jo er. Så lad os lige smutte op her efter det. Vi har sådan en udendørs trappe her, Lasse har konstrueret. Okay, vi skal ikke bruge det meget, så jeg laver bare... Ja, jeg laver bare lige 16 stykker. Det mener jeg lidt. Hvor meget smooth kort har vi? Nok? Jeg tror ikke, vi er nok, fordi vi skal jo lave et relativt højt fyrtårn, ikke? Og oppe i toppen, der skal vi bruge glowstone. Så...
Ellers så kan det godt være, at jeg prøver at lave sådan en måde på, at det kan dreje rundt, ligesom et fyrtårn. Lad os prøve at se. Hov, sådan der. Nu er den firkantet, den her platform. Okay, lad os lige flytte de her. Vi flytter dem herover i kanten, så vi har dem der, hvor vi gerne vil have dem. Så putter jeg den her, der putter jeg alle de her ting ned, vi har fået skaffet os. Alle de der restting. Stumbliksen, vi kan komme herover i vores byggekiste. Nu skal jeg ud med noget smooth quartz. Nu er det ved tiden. Så lad os se. Vi vil gerne have en her, så siger vi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Right. 1, 2, 3, 4, 5. Og 1, 2, 3, 4, 5. Bum. Nu har vi et generelt mål at gå efter. Så skal vi have det her til at passe sammen. Det var ikke det, jeg skulle. Bum. Lad os se, hvordan det ser ud. Ikke helt. Altså, det er rundt, right? Nu kan vi lige prøve at gå herop for at se. Den er rund, men den er ikke... Den er lidt for... Ja, den skal skubbes lidt ud i alle sider. Det er en god måde ligesom at starte på, og så bare tage den derfra. Så den skal kopieres rundt i alle sider, ikke? Så vi prøver at gøre sådan her. I stedet for... Yes! Det er... Jeg tror, vi har den her. Sådan der. Ups. Bum. Nu er den rund. Dejligt. Vi skal stadig have midten, så vi skal lige... det er det midten, så vi skal lige sørge for, at vi ved, hvor midten er henne. Så skal vores fyrtårn have en dør, og jeg synes, det skal være herude mod. Så skal vi egentlig bare til at bygge den her rundt. Helt rundt herop. Højt tror du, vi kan lave den? Rollo? Hvor meget kort sælger du, og til hvor billigt? Det er nu, at jeg skal bruge store mængder nether quartz for at få det her færdigt. Jeg ved ikke, altså det skal ikke være ekstremt højt. Har du gunpowder? Nej, desværre. Jeg har ikke gunpowder, men jeg har... fuck. Ja. Hvad skal du bruge? Hvad skal du bruge ud over gunpowder? Er det blocks? Skal se, fordi er det... hvor meget... Ej, jeg tror, vi er nok her. Har vi ikke det? Tror I, vi er nok her? Kan vi lave smooth quartz stairs og steps og sådan noget? Jeg kunne godt gå i game mode og finde ud af det. Ikke for at bygge det, men for at tjekke, hvad for nogle typer smooth quartz der er. Men jeg synes, det vil være lidt snyd at gå i game mode for at finde ud af det. Så vi kan finde ud af det på en hård måde. Sidste ekstra blocks. Solgt. Okay. Skal se her. Jeg skal have nogle... Guys, jeg skal have nogle scaffolding for at lave det her. Så jeg skal lige tilbage og hente så meget scaffolding, jeg kan, for at få det her lavet ordentligt.
god. Ah, here we go. Okay. Scaffolding. Så skal vi ned og hente det nede i vores... Så skal vi ned og hente, hente det nede i vores kisterum. Der skal vi have fat i bambus, og vi skal have fat i string. Ikke så svært. Så, mobloot. TPS. Alright. Ah. Tak. Det skal i ovnen. Okay, vi skal lige have fundet bambus. Tag like en stack. Og så skal vi bruge, altså crafted materialer, der har vi jo trods alt i. Okay, vi skal lige ud efter nogle, vi skal lige ud og jage nogle spiders. Dem må der være nogle af. Jeg kan gå et fly, så jeg kan lige gå op og se, om jeg kan se nogle røde øjne med. Med den her, med den her shaders, der, der spiders, de får sådan nogle røde øjne. Nogen, der sælger string. Nogen, der sælger string. Måske er der nogen, der sælger det. Så slipper vi for at gå ud og finde spiders. Jeg vil gerne give 32 jern for en halv stack. Så en, et stykke jern på string. Hvis jeg stadig har jern. Det kan faktisk godt være, det er blevet brugt. Må jeg lige finde ud af, hvor meget jern jeg tager os. Ikke nok. Og vi har iron blocks. Det er... Ja. Nej, okay, der er ikke nogen, der sætter string. Ved jeg, så går vi ud og ser, om vi kan finde nogle edderkopper. Ser ikke sådan den ud. Det er vores lille ø her, der er her. Det er en ø, jeg har fundet, og jeg er meget glad for den. Men der ser ikke ud til, at vi har fundet string på den her ø. Men jeg tror, jeg ved, hvad der er noget. Jeg tror, jeg ved, hvad der er noget... string. Hvis vi nu ser home, og så siger vi home, så har vi vores gamle hjem. Der skulle det gerne være noget string i en af de her kister. Efterladt, altså. Der er noget scaffolding, det kan vi selvfølgelig tage med. Det ser ikke sådan ud. Rigtig meget dirt. Det er mit gamle hjem. Jeg har også smidt en masse lort ned i de her... hvad er det her? Det er uld. Okay. Vi skal tilbage hen nogle af vores items. Her er der også nogle ting. Der er ikke, der er ikke string. Vi har ingen string. Nogen, der har string. Det er meget ærgerligt. Der var noget her også. Bambus, masser af det. Men et par spider spawners, hvis det her. Lol. Hvad skal du have for en? Jeg ved ikke, om vi skal købe en spider spawner. Det er måske lidt overkill. Men hvis det er til en rimelig pris, kan vi jo godt 80 gunpowder. Alle skal have brudt. Gunpowder er bare det eneste, jeg kan byde med. Jeg tror ikke, jeg har noget, der kan. Og vi kan ikke lave uld om til string, kan vi? Måske med en væv. Vi er nødt til at leve med det her, guys.